sidder med udsigt ud over drømmene. Kundskabens træ må have stærke grene. For selv efter snelysets fald er der blade, der lyser. Hej, jeg hedder Lotte Loffen, og jeg skriver digte, jeg skriver sange. Jeg har ikke rigtig nogen særlig måde at gøre det på, jeg gør det bare. Så kan man kalde det digte, og man kan kalde det sange. For mig handler det bare om at få mod ud, og følelser ud, og kærlighed ud, og tanker ud, og det der foregår inde. For nyligt læste jeg, hørte jeg noget omkring kreativitet, en dame, som også skrev digte. Og hun fortalte, at hun kunne stå ude midt på en mark. Og lige pludselig så var det som om, at historien kom til hende. Digtet kom til hende. Og hvis ikke hun tog fat i det lige nu, så kunne det bare komme igennem hende, røre hende og strømme ud af hende igen, og hun nåede ikke at fange det. Og sådan er det også ofte for mig. Jeg blev rigtig glad, da jeg hørte det. Fordi nogle gange, for eksempel i går, der kom der et digt, og jeg skriver det bare. Jeg skriver, og jeg skriver, og jeg skriver, og jeg skriver. Så for mig handler det om at prøve. Og den 26. november har Vesthimmerlands Biblioteker åbnet en mikrofon, så vi kan komme op og prøve foran hinanden. Prøve at lukke det ud, som vi har inde. Jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvem af jer der kommer. Til at se jer alle sammen. Jeg glæder mig rigtig meget til at læse mine digte op i Vesthimmerland. Det har de ikke prøvet før på den måde. Jeg glæder mig til at spille nogle sange. Så vi ses den 26. november på Farsø Bibliotek. Klokken 5, tror jeg nok. Og måske endda lidt før. Og måske endda lidt efter. Ha' det godt. Hej. It's like you're calling up the